Og der havde jeg jo mange historier efter, også jeg var holdt op, hvor han var med Jan Schmidt på et krydstogt, og der lagde de til nede i Suez. Og der var Ekorejserne lige gået konkurs, så der samlede jeg alle aviserne, hvor jeg kendte Simon. Aviser. Og dem sendte jeg så ned til Suez, fordi jeg var hjemme i julen. Og var jeg så lagt en sæde lige til Simon og skrev, ja, den gamle kan jeg nu. Og da jeg så kom hjem et par dage efter, så havde Møller Thorsen sendt en kasse Sivas ind til mig. Og så stod der på Simon, det kan jeg også. Så det var Simon i en nødskald.